ned og stykke ud hele vejen over. Der er også de der tyggegummiautomater og slangerne. Ja, var det ikke noget for jer to unge mennesker? Hvis nogen her betaler for nogle dame, så er det gratis for at spille. Og unge mand med så smukke nogle kæreste, så skal den gå over til at vinde en lille sød bamse. Smukke søde smerte. Ja, hvad med dig, unge mand? Hvis far han betaler, så er det gratis for dig at spille i dag. Det lidt jeg ikke i. Det lidt jeg ikke i. Rokkeblå, lyseblå. Skal jeg slå på gevinst 1 eller 2? Jeg skal bare slå 1 eller 2. Ja, der står på gevinst. Der står på gevinst. Så mange mennesker tæller med. Vi var i går i vandet. इधर आ जाओ ना साइड पे हेलो Lige over ved sådan en freestyle. Ja, var det ikke noget for jeres smukke unge kvinder at komme over på chancen, så vi kan vinde en dans? Og hvis I får nogen her til at betale, så er det gratis for jer kvinder at spille i dag. Går der ikke forbi, det er hverken spænding eller gevinster i. Ja, hvad med jer to smukke unge mennesker? Jeg har gratis klapvejsparkering. Hvis nogen her han betaler for nogen dage, så er det gratis for en af skud. Ja, det er rundt det rundt. Hvad med jer to unge mennesker der? Smukke unge kvinder, så skal jeg også ind og vinde smukke babber. Ja, kom blot nærmere, mine damer og herrer. Kom ind og prøv chancen, så vi kan vinde bamsen. Løb.